Vi skal taste den her. Ui. Den her. Hvor jeg samler faktisk på dem her. Det er en god idé. Har man på dem nogle steder? Hvad er det? Er det ikke til tør? Det er ikke det, jeg skal. Jeg kan bare proppe nu og røre på det. Ja. Og det bedste. Slip. Min ske! Gud, jeg lyder. Jeg skal bare lige se, om den kan sidde på her. Hvad lavede du? Det er fordi, jeg kunne ikke se klokken. Så vi går bare lige ind og tømmer tasker, og så henter vi mad. Og jeg vil gerne have mad. Du har lige spist mad. Men jeg er ikke mere sulten. Hvad tænker du skal spise nu? Hvad? Hvad tænker du så, du skal spise? Nudler. Men kan du så også spise tegn eller kinamad senere? Ja. Sushi senere? Der er altså ikke bund i mig.